To træer? Ja. Jamen, jeg er da ikke bange for at sige fire træer. Ja, så går jeg over i 4-5. Og det gør du. Ja, det gør jeg. Så siger jeg 4-6'er. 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 Det er løgn. Det er løgn. Så hænger du på to bager. Ja, det gør. Henning, jeg skylder mig to bager.